Hej derude, Kenneth for til jer her. I dag vil jeg dele nogle af de vigtigste indsigter fra en helt ny DEX Workplace Productivity Report, der er kommet. Den bygger på data for hele 9 millioner digitale arbejdspladser hos 470 globale virksomheder. Du tænker måske, hvad er DEX egentlig for noget? DEX står for Digital Employee Experience, altså den samlede digitale oplevelse, som medarbejdere har i deres hverdag. Rapporten viser, at DEX har en direkte og målbar effekt på både produktivitet og på medarbejdernes arbejdsglæde. Så lad os tage nogle af nøgletallene fra rapporten. Hvis vi kigger på de mest opsigtsvækkende tal, så har en gennemsnitlig virksomhed med 13.500 ansatte, så mister de hver år 470.000 arbejdstimer på grund af dårlig digital medarbejderoplevelse. Det svarer til 226 fuldtidsstillinger, man mister om året. Hver medarbejder oplever i gennemsnit 14 teknologiske forstyrrelser om ugen. Det kan være alt fra nedbrud til langsomme systemer. Og hvis man forbedrer sin DEX-score med 10 point, så kan man gennemsnitligt genvinde 22 minutters produktiv arbejdstid per medarbejder hver evig eneste uge. Hvis vi skal kigge lidt på brancheindsigter, så viser den også, at brancher som retail, sundhed og finans oplever næsten dobbelt så mange digitale forstyrrelser som eksempelvis tech-branchen. Og i brancher med høje krav til hastighed og præcision kan selv små forsinkelser faktisk have store konsekvenser. Så hvad er potentialet i forhold til forbedring? Det spændende rapporten viser er, at de fleste tab skyldes problemer, der kan løses. Det kan fx være automatisering af support og hurtigere fejlmelding, bedre udnyttelse af softwarelicenser. Kun 20% af installeret software bliver faktisk brugt. Vi kan optimere hardware og compliance. 1 ud af 10 devices er fx overdimensioneret, og 65% lever ikke op til virksomhedens standarder. Så som du kan se, er der rigtig mange ting i den her rapport, som giver god mening at kigge på. Og nogle af de store virksomheder som Honeywell og Alstom, de har allerede høstet meget store gevinster ved at bruge DEX. For at tage et eksempel, så sparede Honeywell omkring $30 millioner på et år og forkortede integrationstiden ved opkøb fra måneder til dage. Alstom halverede antallet af support tickets og sparede næsten $900.000 årligt. Så når virksomheder rundt omkring i verden kan spare så mange penge, hvad er det så, du kan bruge den her rapport til, og hvordan kan du komme i gang? Det du kan gøre, det er, at du kan benchmarke i forhold til din egen organisation. Du kan underbygge investeringer i IT og DEX, og du kan sætte der ind, hvor digital friktion koster allermest. Hvis du ved mere, eller ønsker du at snakke om, hvordan I kan bruge indsigten fra rapporten, så til endelig fat. Atea er DEX-partner både med Nextfinger og andre DEX-partnere, så vi ved både noget om platform og den forandring, der skal til. Du rækker endelig ud, hvis du har brug for hjælp. Ha' en god dag.